Dette er vores Biocosmetics videorapport. Vi har valgt at forklare om hårserum. Vi har kaldt Shine Bright. Rapporten er lavet af Lasse Pedersen, Serena Dreyer og David Wik. Det her er vores disposition over de emner, vi gerne vil komme ind på. Først vil vi gerne forklare lidt om appelformerne ethos, logos og pathos, produktvalg og fremstilling, Shine Brights fremtid, reklame for Shine Bright, produktets virkning og oprindelse, grundbegreberne af emulgator med eksempel, test og begrundelse af resultater, hvorfor man skal holde sig kritisk, økologi kontra pris hos forbrugeren, grundbegreberne af bæredygtighed, livscyklus og miljøvurdering, Shine Brights emballage, livscyklus, og så til sidst vil vi komme ind på ethos, logos og pathos igen. Og så til allersidst selvfølgelig vil der være kilder. Ethos, logos og pathos. Det er 3 appelformer, der appellerer til forbrugeren, i det her tilfælde på forskellige måder. Vi har valgt at opdele os med en hver, det vil sige en af os 3, mig, David og Serena, har taget enten ethos, logos eller pathos. Til sidst vil vi komme ind på, hvem vi har valgt, men indtil videre må det være efter seeren og vurdere. Vi fik til opgave at lave et plejeprodukt. Vi valgte hårserum. Det synes vi var et interessant produkt, da vi ikke kender så meget til det, og det er et mere ukendt produkt i drengeverdenen. Vores produktfremstilling den var relativt nem. Først skulle vi sterilisere alt bagerglas, vores emballage her. Efter vi havde steriliseret, så begyndte vi at blande tingene, blande alle vores olie. Og derefter fyldte vi dem på emballagen, og det var sådan set det. Men udover det, fordi det tog kort tid, så lavede vi en ekstra emballage, hvor man kan læse mere om produktet. Vi har valgt, at vores produkt, Shine Bright, kun er lavet for naturlige og økologiske olier. Og det har vi selvfølgelig valgt, fordi at vi ved, at hårserum det kan godt lyde meget kemisk. Et stof fyldt med kemikalier, det vil vi ikke have. Det vil give vores kunde, vores forbruger, den bedste oplevelse, og det er selvfølgelig ved at give dem et økologisk produkt, vi selv kan stå indenfor. Vores fremtid med Shine Bright, det vil være at lancere Shine Bright i en mandeudgave, så mænd også kan være med. Og det er jo selvfølgelig valgt, fordi at vores første produkt, det er en lidt mere feminin form. Produktet vil være det samme, ingredienserne vil være det samme. Forskellen er bare, at vi lancerer det i en anden form. Andre former for reklamer. Vi lægger lidt mere vægt på nogle andre olier og deres kvaliteter. For eksempel jojoba-olien, som sørger for, at man ikke bliver skaldet og reparerer hårrødder. Det er noget mange mænd søger, som de ikke kan finde i almindelige shampooer og balsam. Her vil man kunne se en af vores reklamer, vi vil fremvise i for eksempel kvindeblade. Specielt dem, som man ser hos frisørsaloner. Fordi der ved vi, der er en almen interesse for hårprodukter. Vi vil have noget grønt ind, og derfor har vi valgt at lægge vores produkt på noget græs med nogle blomster. Og det har vi simpelthen valgt, fordi vi gerne vil have det grønne, det økologiske, det naturlige ind i vores produkt. Og så under, der har vi selvfølgelig valgt at lægge vores logo, samme motiv og samme udgave, som der er på vores flasker. Det har vi også valgt i lyserød, fordi at det er den kontrast, der står mest ud for den grønne. Og det er jo vigtigt, at den står frem, så man kan se, hvem er udbyderen af dette produkt.
Lige under har vi skrevet luksus hårserum, fordi det er det, som det er. Det er jo ikke noget, man normalt køber, det er et luksusprodukt. Jeg vil gerne snakke om de forskellige ingredienser i vores produkt, og deres virkning og deres oprindelse. De forskellige produkter, som vi har i vores, det er E-vitamin, basilikumolie, bergamolie, pebermynteolie, jojobaolie og broccolifrøolie. E-vitamin stammer fra de forskellige madvarer, som vi spiser i dagligdagen. Det findes også i mange af de forskellige olier, og derfor er det sådan et naturligt produkt, som styrker vores nervesystem, og det hjælper vores fedtoptagelse, og derfor er det godt for vores krop at bruge. Basilikumolie stammer fra naturen. Basilikum er det, der bliver lavet om til olien, så det bliver basilikumolie. Det bliver brugt til at kurere flere forskellige sygdomme, men det er ikke blevet sådan 100% videnskabeligt bevist, at det hjælper mod sygdomme. Men det bliver stadig brugt i nogle forskellige steder. Bergamotolie kommer fra planten bergamot, som bliver dyrket primært i Italien. Det er et meget naturligt produkt, fordi det kommer direkte fra jorden. Det har ikke rigtig nogen virkninger, som sådan er blevet videnskabeligt vist, men altså, folk siger, at det hjælper mod depression for nogle mennesker. Men det er meget få mennesker, som har oplevet den her virkning. Pebermynteolie, som kommer fra planten pebermynte, bliver også dyrket overalt på jorden. Der er ikke rigtig nogen lande, som specifikt er kendt for pebermynte, fordi det kommer overalt. Det har ikke rigtig nogen virkninger overhovedet. Jojobaolie bliver dyrket kun i Mexico og desuden i USA, fordi det er kun der, der vokser. Det er et naturligt og godt produkt, da det kan styrke ens krop, og det hjælper mod, f.eks. hvis du begynder at tabe dit hår, så kan det hjælpe dig mod skaldhed, og hvilket kunne være meget godt også for mange mænd, som vi i fremtiden gerne vil sælge til. Vil det hjælpe mod deres skaldhed, fordi mange mænd er bange for at blive skaldet, mens det ikke er lige så hyppigt hos kvinder. Broccolifrøolie stammer fra broccoli, den økologiske broccoli. Det bliver også dyrket overalt på jorden, der er ikke rigtig nogen bestemte steder, der er kendt for broccoli eller noget som helst. Og det giver meget omega-9, som beskytter mod hårskæl og beskytter mod udtørring i dit hår. Hvordan var det at bruge Shine Bright for første gang? Mit hår blev blødere og mindre spaltet af det. Hvordan kan det være? Det er fordi, at jojobaolien hjælper mod, at du bliver din skaldhed, og den hjælper mod udtørring og hårskæl, hvilket styrker dit hår. Spændende. Var virkningen langvarig? Ja, den varede i 2 dage efter, har jeg prøvet max. Hvordan kan det være? Det er fordi olier er meget svære at få ud af håret, så derfor bliver de sådan siddende i håret, selv efter du skyller det med vand. Det er noget, der kommer ud af naturligt ud af dit hår, stille og roligt med tiden. Var der noget negativt ved Shine Bright? Ens hår kunne godt føles meget fedtet i noget tid bagefter, hvis det er, at man brugte det for ofte. Kan det passe? Det kan godt passe. Det har nok noget at gøre med, at man får for mange olier i sit hår, og til sidst kan håret måske ikke optage det. Og så bliver det sådan ligesom en overdosis af olie i dit hår. Så man skal bare sørge for ikke at tage for meget i ad gangen. Ja, man skal sørge for at tage det over variationer. Tak til jer. Hvad er en emulgator, og kan du give et eksempel? En emulgators virkning er konserverende for levnedsmidler. Og et emulgator-eksempel er et eksempel på en emulgator er 2 væsker, som ikke kan blande sammen. For eksempel vand, som er hydrofil, og olie, som er hydrofob. Ved at tilsætte en emulgator kan man så blande de her 2 væsker sammen, fordi at en emulgator har så 2 ender. Et, der er hydrofil, og et, der er hydrofob. Og på den måde kan man så sådan sætte det sammen, så det bliver ligesom et. Er du kritisk over tilsætningsstoffer i plejeprodukter? Ja, jeg vil helst gå så økologisk, som jeg overhovedet kan. Hvordan med pris kontra økologi? Prisen er ikke så vigtig for mig, medmindre at det er for højt, ellers så går jeg meget kun efter økologi. Er det for miljøet eller for din egen skyld? Det er lidt af begge dele for at hjælpe miljøet så meget jeg kan, og hjælpe min egen krop med at få de rigtige vitaminer, i stedet for at der kommer kunstige stoffer ind. Har du viden om bæredygtighed, livscyklus og miljøvurdering? Ja, vores emballage, som er den her plast eller lille papemballage, som vi har til vores flaske, den kan altid genbruges, fordi det er pap, og pap er nemt at genbruge. Vores flaske, som er lavet af glas, kan også genbruges.
Det kræver, at forbrugerne, som køber den, og som er færdige med at bruge den, smider den ned i glascontaineren, for den derefter går til forbrænding, og derefter kan blive genbrugt igen. Låget på den er latex og hård plast. Det kan desværre ikke genbruges, fordi at den hårde plast og latexen sidder sammen, så lige meget vil de sidde sammen for altid. Og man kan ikke tage den hårde plast om, fordi at den, efter at man har lavet den hårde plast, så vil den beholde sin form for evigt. Livscyklus for emballage. For plast kan man se her, hvor meget CO2 den bruger igennem hele sin levetid. Selvfølgelig vil den bruge igen, når den bliver genbrugt bagefter, men det er stadig rigtig lidt CO2 den bruger. Den bruger kun 0,0477 kg CO2, hvilket er det samme som 1 kop te, eller som 0 kopper te, men næsten 1 kop te, hvilket er meget minimalt, og ikke er noget, der er skadeligt for miljøet overhovedet. Transporten, helt fra Polen med 1300 km, er heller ikke særlig skadeligt for miljøet, men det kommer selvfølgelig an på, hvilket brændstof de bruger til bilen. Her kan livscyklusen for emballagen glas også ses. Glas bruger lidt flere kilogram CO2 igennem dens levetid, faktisk dobbelt så meget som plastik gør. Men det her glas det er også blevet genbrugt før, hvilket også er det, der hiver meget op i det. Og plasten, som er i låget på det her glas, bruger også en del op. Transporten er ikke særlig slem, men den spiller også en stor faktor. Det er ikke særlig meget CO2 den producerer, så den er stadig ikke særlig skadelig for miljøet. Det er lige så skadeligt for miljøet, som hvis du lavede 1 kop te derhjemme. Efter du har set fremlæggelsen, vores videorapport, vil det måske være åbenlyst, hvem vi valgte at være. Vi vil gøre det lidt udfordrende for seeren, derfor skulle vi selv vurdere indtil nu, hvem vi var. Dette er de kilder, vi har brugt under vores opgave.